Velkommen i svømmehallen. Det er rigtig sjovt at være i svømmehallen. Men inden du kan svømme i bassinerne, så er der en vigtig ting, du skal huske. For din skyld, for min skyld og for vores miljøs skyld skal du vaske dig grundigt. For vidste du, at en uvasket person forurener bassinet lige så meget som 25, der huskede at vaske sig? Eller at en bakterie bliver til 1 million i løbet af en skoledag. Og så er vi nødt til at hælde mere klor i vandet, for at du ikke skal blive syg. Men for meget klor er også noget skidt. Du kan få røde øjne og tørre slimhinder. Og i værste fald kan du blive syg af klordampe. Og miljøet udenfor får det også skidt. Men det er let at undgå. Hvis du vasker dig grundigt her, her og her, så bliver turen i svømmehallen en ren fornøjelse. For os alle sammen.